Så, pas igen på min telefon. Og nu skal de udføre et flyvestunt på gynger. Og rekorden er sat af Rasmus Selle, Lund Lorentzen, som vi har til venstre i den lyseblå trøje. Og den er lige der. Lige der altså. Lige der. Ja. Fra gyngerne. Rasmus Selle, det skal vi lægge på YouTube. God idé, Mathias. Så kan jeg gøre det, når jeg kommer hjem i aften. Jeg filmer. Godt. Og så begynder vi. I kan se os ind på YouTube. Og søgenavnet er Rasmus og Mathias springer langt. Mellemrum Rasmus L. Mellemrum Rasmus M. Springer langt. Nej. Springer. Det finder jeg lige ud af. Ja, okay. Se dig. Men vores bruger hedder Akhamudi til skolen. Den hedder Mathias 1999. Okay, min fejl. Men nu skal vi lige sætte os ned for på. Kom rigtig højt op. Og lad os nu se, om man kan slå rekorden. Og Rasmus Selle, du skal nok lidt mere væk. Væk. Nu, vi skal slå rekorden. Jeg står helt nede på græsset. Der er lige der begynder. Altså der. For sikkerheds skyld. Og så helt hen til. Men Vi filmer. det var i hvert fald noget om, at I kan finde os nede inde på YouTube. Ja, det kan I helt sikkert fra i morgen af den 22. juni Det skal vi have klippet væk, Mathias. 2011. Det er ikke så vigtigt. Jo, det er. Og Nej. det er sjovt at høre det, du siger nu. Men vi skal klippe det. Husk nu, vi skal hoppe på samtidig. Og vi ses igen, når I er klar til at få meget fart på. Hej igen. Vi har fart på lige om lidt, fordi jeg hopper om 3, 2, 1. Så tæt på. Så tæt på, men stadig så langt fra. Så tæt på. Og så langt fra for at slå min rekord. Og sådan et stykke herfra være ligesom Rasmus L. Nå ja, okay. Det kan godt passe. Og vi ses inde på YouTube. Vi ses. Hej!